Velkommen til Politik ved Bæltet. Det er programmet, der tager dig med bag den politiske dagsorden. I dag har vi besøg af udvalgsformand Peter Tind. Peter Tind, hjertelig velkommen til Politik ved Bæltet. Tak skal du have. I har lige haft udvalgsmøde i dag. Og en af de ting, jeg beskæftiger jer med, det er jo den kommende politik på området. Og den har jo været ude til borgermøder, og forvaltningen har arbejdet med det. Bliver det sådan en lille gruppe mennesker, der nu beslutter, hvordan det skal være? Altså man kan jo sige, det er rigtigt, vi har haft den på sammen med bosætning og turismeudvalget. Det er jo en kultur-, idræt- og oplevelsespolitik, vi er ved at lave for Fredericia Kommune. Vi håber på, at når året er omme, at den kan vedtages i byrådet. Den her proces, den har været rigtig inddragende fra starten af, og derfor er det også glædeligt i dag, da vi fik sådan en, kan man sige, en gennemgang af den proces, der har været her i foråret, at vi faktisk har haft omkring 1150 borgere, der har givet input til den her politik. Og det synes jeg er helt, helt suverænt. Altså det er jo rigtig mange inputs, som er med til at skabe hele det her billede af, hvad er det for en politik, vi skal have i fremtiden. Så det er suverænt, og jeg er rigtig, rigtig glad og stolt. Det vil sige, der er 1150 borgere, mennesker her i Fredericia, ja, som har sat sig ned og udfyldt et skema for at være med til at forme byens politik på området. Ja, ja, det er rigtig forstået, og der har jo været rigtig mange, det vi også talt om tidligere, der har været både møder, pop-up-møder, hvor nogle af vores gode folk i forvaltningen har mødtes med forskellige interessenter rundt omkring i byen, og fået alle de her mange input, så det er fuldstændig rigtigt, det er, der er simpelthen så mange borgere, der har givet sig tid til at komme input, så det er jo også noget af det, der er aller vigtigst, når vi skal lave sådan en politik. Med på en politik, det er sådan en ramme, og så kommer der også noget strategisk og nogle handlinger efterfølgende, som vi skal arbejde med målrettet de kommende år. Men det, at der er så mange, der har sat sig ned og sagt, det her, det tænker vi om det her område, og at vi så kan bruge det til at arbejde videre, det synes jeg er helt suverænt. I har brugt mange penge i dag også. Det er gået til noget, der hedder klimaskærm. Hvad er det? Hvad skal vi nu bruge det til? Jamen, der har været en plan for de sidste 10 år om at bevare og vedligeholde mange af de bygninger, vi har. Det kan være vores klubhuse og haller osv. Og det er jo noget med at sikre, at der er den her vedligehold, men også at selve klimaskærmen, det kan være ventilation, det kan være vinduer, altså noget af det, der er med til at sikre, at bygningerne er rigtig godt i stand. Og der sker jo meget i vores klima i øjeblikket, og vores faciliteter bliver brugt, så det, at vi har den her mulighed, er en rigtig god mulighed, hvor foreningerne kan søge ind og få mulighed for at løbende kunne vedligeholde deres bygningsmasser. Og der har vi i dag taget stilling til en masse ansøgninger og bevilget omkring den her 1 million kroner til rigtig mange foreninger. Som sagt, lige fra ventilation til nye vinduer til forskellige ting, som er med til at vedligeholde vores bygningsmasser. Så det er en rigtig god sag, som er med til at holde hånden under vores foreningsliv. Det er jo vigtigt, at vedligeholde. For vi ser det ofte med offentlige bygninger, de får lov til at stå sådan lidt forfalde, vores skoler måske også, fordi man ikke vedligeholder i tide. Det vil sige, at foreningerne er faktisk ret gode til det. Ja, og det er jo et samspil mellem forvaltning, også som politiker og foreninger, ligesom tage tingene i opløbet. Og så er der jo nogle gange, hvor der kommer nogle uheldige situationer, som storm og så videre, som gør, at der er noget, der går i stykker, som vi skal også kigge ind i og bevilge penge til. Men det er sådan en plan, der ligesom er lagt for at sige, hvordan er det, vi vedligeholder. Og det synes jeg også er vigtigt, at, som du selv lidt siger, ikke, at vi har rigtig mange, kan man sige, kvadratmeter og bygningsmasser i Fredericia, hvor vi har brug for at vedligeholde, særligt på kulturidrætsområdet, er der jo mange haller og idrætsfaciliteter, som bliver brugt rigtig, rigtig meget. Og derfor er det rigtig godt, at vi har mulighed for at kunne vedligeholde med den her pulje. Du har med kultur at gøre også. Korrekt. Og i dag har I taget noget om kunst inde i selve byrådssalen, i den meget, meget flotte arkitektoniske byrådssal, vi har. Hvad skal vi med kunst derinde? Ja, det er et godt spørgsmål. Og man kan sige, at kunst er jo rigtig mange ting. Og der har vi haft en god drøftelse i Kulturudvalget i dag omkring, skal vi bruge vores byrådssal til at udstille kunst? Og hvis vi skal, hvordan skulle det så organiseres?
Så det har vi haft en god drøftelse om i dag, og så har vi bedt forvaltningen om at kigge ind i et oplæg, som vi kan tage stilling til. Altså så frem, der skal være kunst i hvad hedder det, byrådssalen, og det er der jo også i dag. Altså der er de her teposer, der er bagved borgmesteren, som er blevet givet eller udlånt til os for en del år siden, som har hængt der i rigtig mange år. Og hele snakken kommer jo faktisk af, at der var en borger, som på et par byrådsmøder har rejst sig op og stillet et spørgsmål, som jeg blandt andet har svaret på, der handler om, hvordan vi forholder os til kunst. Og der har vi ligesom taget til og sagt, skulle vi prøve at kigge ind i, om man skulle åbne, kan man sige, byrådsalen for en mere kunst derinde og forskellig kunst. Det er der ikke taget stilling til endnu, men der er i hvert fald taget stilling til det, at vi vil gerne have et oplæg for forvaltningen om at sige, hvordan kunne det se ud, hvis det skulle være tilfældet. Og så er der jo også vores kultur, idræts og oplevelsespolitik, hvor vi også har sagt til den borger, som henvendte sig også på byrådsmødet, hvordan er det, vi i den politik kan forholde os til kunst i det offentlige rum. Jeg er selv stor tilhænger af street art, og hvordan kan vi talesætte kunsten, også i den nye kultur-, idræts- og oplevelsespolitik. Så det var noget, det vi havde en god drøftelse om i dag, det kommer der et oplæg på senere. Det bliver spændende at følge, men der er noget underligt noget ved kunst. Vi vil ikke bruge penge på det. Når det er der, så skal vi ud på det, og når det så bliver fjernet en eller anden årsag, så savner vi det rigtig meget. Ja. Og det var jo det, den borger gjorde opmærksom på. Vi savner jo også springvand nede på Akseltorv. Vi savner rigtig meget vand, som bliver indført, men så pludselig så er der ikke finanser til at have det. Og det er jo lidt synd at etablere noget, som så må droppes igen. Ja, og man kan jo sige, altså kunst er jo også noget af det, der binder os sammen. Jeg er med på, kunst er jo meget forskelligt. Det du synes er flot kunst, kan være noget helt andet for en anden jo. Og derfor er det også vigtigt, at vi har en mangfoldig tilgang til det, og at vi giver plads til, at der kan være kunst i vores byrum. Og jeg er personligt tilhænger af, at der kunne være åbnet op mere for kunst i vores byrådssal. Det er salen for demokrati, det er borgernes, kan man sige, sal, vi er valgt ind i byrådet for en 4-årig periode, så vi har den til låns, kan man sige. Og der synes jeg også, det kunne være rigtig spændende at kigge ind i, hvordan kunne man få kunst til at være en del af vores byrådssal. Og det er der jo allerede, men det der er lige nu, det har jo været udlånet til os og hængt der i rigtig mange år. Og det der så er spørgsmålet, skal de blive ved med det, eller skal vi ændre på det og åbne det mere op? Det er det, vi skal tage stilling til. Og så er jeg selvfølgelig meget enig i, at det er altid vigtigt, når vi også kigger i kunst, og at der også er en drift. Altså, vi skal ikke bare gøre noget, og så finder vi ud af, at hvad så næste år? Jamen, så mangler der 50.000, og så er vi nødt til at lukke det igen. Det skal være noget, der er holdbart også på den lange bane. Men det fik vi en rigtig god drøftelse om. I har jo også talt med Foreningen Korskær. Yes. Det er jo sådan, I mødes med foreninger en eller to per udvalgsmøde, for at finde ud af, hvad der foregår i byen. Men hvorfor lige Foreningen Korskær i dag? Jamen, det har jo været, fordi der har været en sag, som er blevet rejst omkring kønsopdelt svømning, hvor integrationsministeren har skrevet til kommuner, som har kønsopdelt svømning, og der har Foreningen Korskær så haft det og har det, og det har vi så jo drøftet i byrådssagen, fordi det blev rejst som en politisk sag, og så er vi så blevet bedt af byrådet om at kigge på det, derfor har vi fået den i kulturidrætsudvalget. Og det, vi synes var rimeligt, det var at invitere foreningen ind til en dialog om at finde ud af, hvad er det egentlig, der er op og ned. Altså få stillet nogle spørgsmål og få nogle svar og finde ud af, hvad er det egentlig, som der foregår. Der kan jeg jo bare sige, at der er jo en forening, som lejer en svømmehal, som alle kan, og så kan man så bruge den i den tid, man nu lejer den. Og der sker ikke noget ulovligt, og det er bare vigtigt at sige her, det er, at vi kan jo ikke stoppe noget, som er lovligt. Altså, det er lovligt at lege en svømmehal, det er lovligt at have den her kønsopdelte svømning, men jeg vil også gerne skynde mig at sige, at der er jo ikke nogen gardiner trukket for, så alle kan jo kigge ind. Der er jo transparent i vores svømmehal, så du kan jo stå og træne, mens du kigger ned i svømmehallen. Og det er jo ikke sådan, at når der så er kønsopdelt svømning, så er gardinerne trukket for, så man ikke kan se ind. Det er jo heller ikke sådan, at personalet ikke kan passe sit arbejde. Og det er jo også sket flere gange, at personalet har været nødt til at gå ind og kigge til en alarm, der var gået, og så går man selvfølgelig ind og passer sit arbejde. Så vi har sådan haft en god drøftelse af, at det her, det skal jo ikke gøre, altså hvis man har og leger svømmehallen, når der er kønsopdelt svømning, at man så ikke kan passe sit arbejde. Og selvfølgelig kan man det. Vi talte også med formanden i dag, som siger, at jeg selv som mand stod derude og solgte billetter,
og haft mulighed for selvfølgelig, ligesom alle andre, fordi der er transparent hele vejen igennem, man kan kigge ind, Så vi fik svar på nogle rigtig fine spørgsmål, og jeg synes ikke, der er noget dramatisk her overhovedet. Og det var også det, som der var et enigt udvalg omkring. Så vi har fået en god drøftelse og en god dialog omkring det, og tænker, at der er ingen grund til på nogen måde, at det skal ophøre, fordi der foregår sådan set ikke noget, der ikke må foregå. Det vil sige, at vi her et par dage efter grundlovens fødselsdag stadigvæk kan fastholde, der er foreningsfrihed i landet, og de må stort set gøre, som de vil. Ja, og vi fik jo også en god drøftelse af det i byrådssalen, og vi fik jo så opgaven tilbage i udvalget at kigge på det. Og det synes jeg, vi har gjort ved at have en drøftelse med, kan man sige, foreningen, og høre, hvad det er, der foregår, og få en god dialog omkring det. Og der er ikke nogen grund til at være utryg omkring det, der foregår. Og jeg vil også opfordre til, at man tager fat i foreningen Korsk, og høre om deres, kan man sige, historik frem mod i dag, og alt det, der foregår i deres forening. Det er jo en flerstrengende forening, eller det er en forening, der har mange forskellige tilbud, ikke kun det her. Der foregår rigtig mange ting omkring det her. Men jeg synes, det er vigtigt at talesætte, at personalet og de faste, kan man sige, rammer, der er omkring svømmehallen, de foregår præcis som de altid gør, og det, at de har den svømning, gør ikke, at andre ikke kan passe deres arbejde. Det er ligesom det vigtigste. Siden du har været i studiet sidst, jeg synes godt lige, vi kan runde det, så har vi haft sommerrock, men vi har også haft Royal Run med Hans Majestæt Kongen i spidsen. Yes. Hvad betydning har sådan nogle aktiviteter for Fredericia? Jamen, jeg synes, det er helt fantastisk. Altså, vi har jo om nogen shined som Fredericia de sidste uger. Vi har også, FHK har vundet sølvmedalje i Danmarksmesterskabet. Og når jeg sådan kommer rundt og møder folk rundt om i Danmark, så taler man om Fredericia på en opløftende og positiv måde. Det var der, Hans Majestæt Kongen skød Royal Run i gang. Flotte billeder, en fantastisk dag, hvor tusinder af mennesker var. Det var her, FHK tog sølvet hjem og spillede nogle fantastiske kampe. Og der har været sommerrock, hvor der var rigtig meget godt gang i vores by. Jeg tror på generelt, at det her med til at forstærke og styrke vores selvtillid i Fredericia, at vi kan rigtig meget, når vi gør det sammen, og det er det her et bevis på. Det er godt, du nævner FHK. Så vil jeg som modspil nævne triatleten Alberte Kjær Petersen, yes, som jo sætter Fredericia på verdenskortet til OL. Mm. Hvad skal vi gøre for at blive med at have sådan et idrætsliv, der styrker de unge, der vil noget? Jamen, altså man kan sige, du har ret. Det er en fantastisk historie, at Alberte har kvalificeret sig til OL. Og igen sætter Fredericia på verdenskortet. Det er jo noget, der er med til at fortælle historien om, hvem vi er i Fredericia, hvad vi kan. Vi har jo bag Alberte en fantastisk triatletklub, som har vel en af Danmarks største tilslutninger på deres sportsgren, og er en forbilledlig klub i hele Danmark. En klub, man taler om, og en klub, man søger viden hos. Og det er jo både i forhold til bredden og eliten, og jeg tror, det er utrolig vigtigt, at vi har et mangfoldigt foreningskultur og idrætsliv i Fredericia, hvor der er plads til os alle sammen. Og hvis man har drømmene om at gå efter stjernerne i Paris, så skal der være plads til det, og så skal vi som kommune understøtte det. Nogle gange så får jeg spørgsmålet, skal vi som kommune gå ind i det, når det handler om elite, eller det kunne være større kulturelle arrangementer? Ja, det skal vi, fordi vi er med til i partnerskaber med foreninger, med erhvervslivet, og fortælle historien om, hvor fantastisk en by Fredericia er. Når Alberte kvalificerer sig, når FHK vinder DM sølv, når Hans Majestæt Kongen besøger Fredericia, alt det her er med til at fortælle historien om, at her i Fredericia, der kan vi rigtig, rigtig meget. Og jeg må bare sige, jeg er hamrende stolt af at være en borger, der bor i den her by. Det er fint. Tak fordi du kom. Så lidt.